alle sammen, og velkommen til denne video. I dag der skal vi snakke om ordet fra 1955. I ordet der møder vi Bogen-familien, som der består af den gode Bogen, som der er faren og patriarken. Derudover så møder vi hans tre sønner. Vi møder først og fremmest Mikkel og hans kone Inger, som der bor på gården sammen med deres to døtre, Maren og lille Inger. Og så venter de deres tredje barn. Derudover så møder vi Johannes, som der er blevet sindssyg efter hans kones død for nogle år siden. Og som der nu går rundt og tror, at han er Jesus. Og til sidst så møder vi Anders, som er forelsket i skrædders Ane. Anes far og Anders far har dog lidt forskellige syn på religion, og det gør deres forhold pænt kompliceret. Tingene i familien er altså kompliceret, især på grund af Anders forelskelse i Ane, som han ikke kan få på grund af forældrene. Men det bliver blot værre, da Inger hun ender med at blive dødeligt syg i forbindelse med sin fødsel af deres tredje, af hende og Mikkels tredje barn. Og at Johannes han så vil stå og lege Jesus ved Ingers dødsleje, det hjælper ikke lige frem på konflikterne i familien. I rollen som Morten Borgen, der er patriarken, der har vi Henrik Malmberg. Mikkel og Inger bliver spillet af henholdsvis Emil Hals Christensen og Birgitte Federspiel. Johannes han bliver spillet af Preben Lerter Fry. Og Anders og Ane bliver spillet af Kai Christiansen og Gerda Nielsen. Filmen er baseret på skuespillet Ordet af Kai Munk, og hvis man skulle have lyst til at læse videre, når man har set filmen eller læst manuskriptet, så kan man med stor fordel læse toeren, Ordet 2 hedder den bare, også Kai Munk, der faktisk først blev udgivet her i 2003. Det oprindelige skuespilsmanuskript blev skrevet i 1932, og Carl Theodor Dreyer han skrev altså i 1955 det her skuespilsmanuskript om til filmmanuskriptet og instruerede filmen selv. Et fun fact til den her film, det var, at dengang, at Kai Munk han skrev Ordet, så havde han en i tankerne, da han skrev om Morten Borgen. Og den, han havde i tankerne, det er faktisk den skuespiller, der spiller ham i filmen, nemlig Henrik Malmberg. Det synes jeg, der er en fin lille detalje ved filmen. Hvis man gerne vil se nogle af de steder, hvor den her film den er blevet optaget, så skal man til Vestjylland. Mere præcis skal man til Husby Klit, He og Madum. I Husby der kan man finde Bankgården, som der er en gård i filmen. Jeg kunne forestille mig, at det er den gård, som der bliver brugt til at være Borgengården. Jeg er ikke 100% sikker på, om det er den gård eller om det er en anden gård. Men jeg kunne forestille mig, at det er Borgengården. Derudover så bliver kirkerne fra He og Madum brugt i filmen også. Jeg kunne forestille mig, at den ene det er det udvendige, og den anden det er interiøret i kirken, der bliver brugt. Så det er det indvendige af He kirke for eksempel, og det udvendige af Madum kirke, der bliver brugt til at lave den samme kirke. Min holdning til den her film, det er faktisk, at jeg kunne virkelig godt lide den. Jeg kunne lide den så meget, at jeg meget hurtigt gik i gang med at læse manuskriptet bag, og så fandt jeg ret hurtigt ud af, at der faktisk var en Ordet 2 også. Og dem kommer jeg nærmere ind på i en senere video. Men jeg vil sige, at jeg så filmen først, og så læste jeg manuskriptet bagefter. Og jeg vil bare sige, at det at læse manuskriptet, det gjorde ikke noget dårligt. Dog, hvis du skal læse manuskriptet, skal du være klar på, at der er rigtig meget bibelsk indhold i bogen. Og det blev også lige en tand for meget til mig. Jeg kunne godt lide karaktererne, og jeg kunne godt lide deres individuelle problemer. Jeg kunne godt lide, at man havde de her fire personer, der havde hver deres problem, men som blev viklet sammen, så at det føltes som et stort problem. På samme måde som problemerne opstod, der blev de også løst som en familie. Skuespillet, det grænsede dog op til det humoristiske mange punkter, men filmen er fra 1955. Skuespillet kunne måske godt have været lidt bedre. Det var lidt overspillet. Jeg menes især at tænke, at Emil Hals Christensen, som jeg ellers elsker, jeg elsker den mand, hans skuespil var lidt komisk.
fordi hans græden, det var lidt voldsomt. Og ikke på den måde, at man tror på det, når man er ved at give sig til at græde selv. Mere sådan komisk. Og så var det også Preben Leth og Fry, der spiller Johannes. Men det kan jo så undskyldes med, at han er sindssyg. Og derfor siger nogle ting på en underlig måde. Så ja, jeg synes bare, at de to de havde lidt nogle specielle måder at spille skuespillet på. Alt i alt, så kunne jeg faktisk virkelig godt lide den her film. Hej hej!